Jeg er introvert. Efter mange år, uden egentlig at være klar over det, er det så småt gået op for mig, hvordan det der sådan, introverthed har styringen i mit sociale liv, i mit arbejdsliv og i måden, jeg tænker om mig selv. Frokostpausen sammen med kollegerne på arbejde forsøger jeg at undgå eller få overstået hurtigst muligt. Jeg hader at snakke i telefon. Det kræver overvindelse bare at ringe op, helst først efter en forudgående aftale på sms eller mail. Og så er der fester, seminarer eller andre større forsamlinger af mennesker, som jeg oftest helst vil være foruden, hvis jeg da kan slippe. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig selv at have styringen i frokostpausen, under møder, til fester og i mange andre situationer. I den her podcast, der vil jeg undersøge, hvad introversion er, hvad det betyder for mig og andre introverte, kvinder, mænd og børn. Og jeg forsøger at blive klogere på, hvordan man kan gribe tøjlerne til sit eget liv. Altså, du kan jo være heldig, at du har et arbejde, som du har i dag, hvor du er iblandt så mange personer, og hvor du er så skarp, som du er. Der er jo også mange ting, som tilkendegiver, at du er meget direkte. For så er det jo ikke sikkert, at du havde siddet i et arbejde og været blandt mange mennesker i dag. Så ville du måske have været den bogholder, som vi talte om allerførst. Det her er en bid af en telefonsamtale, jeg havde med en rekrutteringskonsulent, efter at have gennemført en personlighedstest. Jeg vender tilbage til både konsulenten, personlighedstesten og det, at jeg kunne have været en anden Charlotte, hvis jeg var blevet i mit job som bogholder. Og det er jo altså ikke, fordi der er nogen skam i at være bogholder, men det står bare i skærende kontrast til mit nuværende job, hvad udad- og indadvendthed angår. Dette afsnit af podcasten handler om arbejdslivet som introvert. Alt det der med at fungere med jobindholdet, med at tage ordet til møder og at samarbejde med kolleger og chefer. Men også om at nå til en erkendelse om, hvilken type job, der vil passe til en. Til daglig arbejder jeg som journalist og radiovært. Det har jeg gjort siden år 2000, og det er nok et job, som de fleste vil opfatte som et udadvendt job, der ikke matcher de introverte sider særligt godt. Det er et job, hvor man er på nu og her. Det er en lind strøm af beslutninger, der skal tages, nogle gange hurtigere end min trang til grundighed bryder sig om. Kilder, der skal ringes op, masser af snak, indbydende imødekommenhed i de 5-10 minutter, det varer, og så videre til den næste gæst i studiet eller kilde på telefonen. Og sidst, men ikke mindst, jobbet som radiovært kræver, at jeg kan stå i centrum og fange alles opmærksomhed. Noget introverte generelt slet ikke bryder sig om, og det gør jeg faktisk heller ikke. Faktisk slet ikke sådan ellers. Men på forunderlig vis, så trives jeg med det, når det er strictly business. Og her er vi så tilbage til det, som rekrutteringskonsulenten sagde indledningsvis. Nemlig, i omskreven form, mit job med det overvejende udadvendte indhold har været med til at træne de ekstroverte sider af mig, mens jeg er på arbejde. Og hvis jeg ikke havde fået den træning gennem mit job, så ville jeg nok stadig være betydeligt mere introvert, end jeg er i dag. Men samtidig med, at det udfordrer mig, at jeg skal finde den udadvendte udgave af mig selv frem på arbejde, så har det også en pris for sådan en ellers indadvendt type som mig. Når jeg kører hjem efter min arbejdsdag, og nogle gange også inden jeg har fri, så er jeg helt brugt op. Jeg er virkelig træt. Mit hoved kan ikke indeholde mere. På vej hjem er der skruet ned for musikken på bilradioen, og selv et banalt telefonopkald til mekanikeren eller til min mor kan være uoverskueligt. Jeg orker ikke at tale med nogen eller forholde mig til noget. Jeg har brug for ro og Charlotte-tid. Brug for at lade op, før jeg skal forholde mig til andet eller andre end bare mig selv. Hej. Så er det Dorte Mathisen. Ja, velkommen til. Tak. Har du lyst til en kop kaffe? Ja, tak, jeg har lige fået. Goddag. Hej, Charlotte. Velkommen til Adekhuset. Tak skal du have. Sødt. Ja, velkommen. Er det her, Ja, det foregår? lige præcis. Værsgo, kom indenfor. Jeg har lavet en aftale med rekrutteringskonsulent Dorte Mathisen for at høre, hvordan man i rekrutteringsbranchen forholder sig til personlighedstyper som introverte og ekstroverte. Og hvis man gør det lidt firkantet op, så kan man fordele de introverte og ekstroverte efter jobtyper,
Men i første omgang inddeler hun jobtypen i 4 forskellige personligheder. Egentlig så kigger jeg efter, hvad det er for nogle typer job, fordi det er meget forskellige personer, der skal ansættes i jobbet. Typisk så kigger vi jo nemt, det er et udadvendt job, om det er en sælgerprofil, man skal have fat i, eller om det er en person, som selv er den udførende til at udføre arbejdet. Det kan også være en person, som er den meget analyserende person, som sidder og fordyber sig i detaljerne selv. Eller om det er en person, der har nogle følelser, som har lyst til at lave noget omsorg for mennesker. Det er typisk de 4 personligheder, som man går ud efter. Typisk så vil det jo være, at det er analytikeren, eller forskeren, eller bogholderen, som sidder og fordyber sig rigtig meget. Og i den anden ende, der har vi jo sælgeren, eller konsulenten, eller underviseren. Ja, det kunne jo også være journalisten, som taler meget, som interviewer rigtig meget, som går på. Det er typisk der, at de 2 poler vil være. Men hvad er så de introvertes styrker, set fra en rekrutteringskonsulents stol? Jamen det er jo, at man er stille og rolig og afbalanceret. Man er meget detaljeorienteret. Man er meget omhyggelig med tingene og vil gerne undgå at lave mange fejl. Meget planlæggende omkring det også. Er der minussider ved introverte? Det kommer jo an på, hvad det er for et job, man har. Jeg mener jo ikke, at man skal lave sig om som person. Minus er jo kun, hvis man ønsker at være anderledes. Og man bliver placeret i et job, som ikke svarer til ens personlighedstype. Men Dorte Mathisen og hendes kolleger i rekrutteringsbranchen går dybere end bare at forholde sig til 4 personlighedstyper, eller om en klient er introvert eller ekstrovert. For der er mange flere nuancer i mennesker end det. Hvor dybt de går hos Badenoch og Clark kommer jeg selv til at opleve, da hun i slutningen af mit besøg tilbyder mig en personlighedstest. Jeg havde sådan nogle studenterjobs og kunne godt mærke, at når man kommer ud på arbejdsmarkedet, så bliver der stillet lidt større krav, sociale krav til en, end der gør på en universitet, hvor man får lov til at læse og koncentrere sig, og det passer fint for mange introverte. Og det, så jeg havde en fornemmelse af, at det kunne godt blive svært at finde et godt job efter universitetet. Så jeg kom lidt igennem med nogle freelance-job og forskellige, og nogle job var bedre end andre, fungerede bedre for mig. Jeg var blandt andet biblioteksassistent på et bibliotek. Der var jeg rigtig glad. Der var ro, og der kunne jeg få lov at ekspedere kunder og sætte bøger på plads. Og sådan. Men andre job, det fungerede ikke. Der kan også huske, da jeg var studerende, jeg prøvede at være en børnehave, jeg skulle være vikar, og jeg kunne ikke holde ud at være der mere end et par dage, så måtte jeg stoppe igen. Der var for meget larm, og der var for meget socialt. Det fungerede ikke. Så det var sådan nogle job, hvor jeg var meget alene, der fungerede. Jeg var postbud om lørdagen, det fungerede. Og så efter universitetet, der fik jeg sådan en job som receptionist på et hotel om aftenen og i weekenden, hvor der ikke er så meget. Der sker ikke så meget. Det har været en af mine bedste jobs, altså hvor man har kundekontakt 1 til 1, og i store perioder, der sidder man alene og skriver nogle mails og laver noget administrativt. Så det fungerede godt for mig. Martin fik efter en del år job som sproglærer. Et job, hvor arbejdsdagen viste sig at kræve mere udadvendthed, end hans batteri kunne holde til i længden. For et job og et menneske handler i den grad om et match, hvor blandt andet den ekstroverte eller introverte personlighed kan være afgørende for, om man får succes, eller om man bukker under, i værste fald. Hej, det er Charlotte, så står jeg nede ved døren. Tak skal du have. Hej hej. Jeg hedder Ditte Ernst, og jeg har simpelthen lavet mig en niche, hvor jeg coacher introverte til at kunne udtrykke, hvem de er, vise hvem de er, og blive hørt. Fordi hvis vi ikke bliver hørt, så er det rigtig svært at føle os anerkendt for den, vi er. Det er det, der er sjovt, at for introverte kan det at fortælle om, hvad man er optaget af, eller hvad man brænder for, bare det at tale om noget, man synes er vildt spændende, det kan føles som selviscenesættende, hvor en ekstrovert vil tænke, det er da overhovedet ikke selviscenesættende. Så det er som om, at vi opererer med forskellige grader. Altså typerne har forskellige grader af, hvornår er du for meget. Ekstroverte har jo ikke noget problem med at tale rigtig meget om noget, der optager dem. De får super meget energi af det. Og så hvorimod, at det kan være en introvert, når personen har talt i måske 2-3 minutter om noget, der er sket
i vedkommendes liv, kan det være, at de tænker, nej, nu er jeg for meget. Så det handler simpelthen om, hvor meget føler man sig hjemme i, og værdigt til egentlig at tage plads. Så man holder sig simpelthen tilbage, også fordi, at man ikke vil tage plads fra andre? Ja, det oplever jeg. Altså, og igen, det her på møder, hvor de tænker, de andre skal også have lov at komme til ord. Men nogle gange vil introverte give andre ordet så meget, at, kender du ikke det her med, nu kan jeg til at tænke på det her med, hvis man har en tallerken med muffins, så er der 3 tilbage, og man tænker, jeg har lidt lyst til at tage den, men så sidst er der 1 muffin tilbage. Man vil helt vildt gerne have den, men så kommer der en anden, der ikke har noget problem med at tage den, og så går man hjem og er lidt sådan lidt, så han så også ikke, jeg vil gerne have haft den. Og det er lidt det samme med det her med, at når man har noget, man gerne vil sige, men man får det ikke sagt, fordi man gav så meget plads til de andre, så kan man godt gå hjem bagefter og tænke, jamen, igen ikke, jamen, hvad er der galt med mig? Hvorfor kunne jeg ikke bare... Hvorfor sagde jeg måske overhovedet ikke noget? De må jo virkelig synes, jeg ser en sær snegl nu, ikke også? Jeg havde da ellers tænkt på nogle emner, jeg kunne sige, ikke? Men jeg fik det måske slet ikke bragt på banen. Men Charlotte, har du nogensinde fået foretaget sådan en personlighedstest? Jo, ikke siden den der Myers-Briggs-test, jeg fik taget for 10-12 år siden. Som er sådan lidt mere personlighedstype profil, ikke? Ja. Hos os, der arbejder vi... Under mit besøg hos Badenoch og Clark tilbød Dorte Mathisen mig en personlighedstest. Sådan en, der går i dybden og spotter, hvilke værdier, egenskaber og udviklingspotentiale jeg har. Så har det lidt at gøre med nogle værdier. Det synes jeg, der kunne være sjovt, hvis du havde lyst til at prøve at svare sådan en test, og se, om der er nogle ting, der har ændret sig, eller... Ja, jamen, jeg er frisk. Er det et stort arbejde? Det er et stort arbejde, ja. Man får tilsendt en mail med et link til en test, og så besvarer man... Nå, men så er det vist her, jeg fortæller dig om dengang jeg sidst tog en personlighedstest, og fandt ud af, at jeg var introvert. Det er efterhånden 10-12, ja måske 14 år siden, tror jeg, at jeg var på et kursus forholdsvis tidligt i min karriere som journalist og radiovært. Og på kurset skulle vi personlighedstestes, vi skulle besvare en masse spørgsmål a la, hvilket udsagn beskriver dig bedst? Er du afslappet og foretrækker at improvisere, eller sørger du for, at der er styr på tingene? Og hvad passer bedst på dig, når du deltager i et møde? Kan du godt lide at samle tankerne og vide, hvad du skal sige, inden du tager ordet? Myers-Briggs Type Indicator hedder testen. Efter besvarelsen af alle spørgsmålene kom der i den anden ende en bogstavkombination på 4 bogstaver ud. I mit tilfælde ISTJ. Jeg går ikke ind i de øvrige bogstaver her, men det første bogstav tilkendegiver, om man er E for ekstrovert eller I for introvert. Og jeg var jo altså I for introvert. Med min nyerhvervede bogstavkombination i hånden kunne jeg slå op i et stort katalog på størrelse med en telefonbog, finde kombinationen og se, hvilke jobtyper, der passede godt til min personlighedstype. Bogholder stod der, blandt andet. Og det er lidt pudsigt, når man ved, at jeg før jeg blev journalist er uddannet som netop bogholder. Med den aha-oplevelse om mig selv blev jeg ret nysgerrig for at finde ud af, hvordan jeg var havnet på hylden som journalist, og om jeg var gået helt forkert i byen med mit job som radiovært. Der er jo en gængs opfattelse af, og det er også min egen, at det er et udadvendt job. Man bør da i den grad være ekstrovert for at passe til et job som studievært. Men nej, kunne underviseren fortælle. Så simpelt er det ikke. Ifølge ham er der masser af journalister og radio- og tv-værter, der er introverte. Og det har jeg da også selv opdaget siden. Jeg har flere kolleger, som er introverte, og nogle af dem er også umiddelbart mere introverte end mig. Jeg ville jo faktisk også gerne have været journalist. Ja. Og da det så kom til stykket, så turde jeg ikke. Der var jeg, altså både inden jeg fandt ud af, at jeg var introvert, men faktisk også efter, at jeg havde konkluderet, at det var sådan, det hang sammen, overvejede jeg at søge ind på journalisthøjskolen. Og så tænkte jeg, altså dels det der med at være journalist og risikere at havne et sted, hvor jeg skulle ringe ud til alle mulige hele tiden. Altså at det skulle være mit job. Så
det var måske ikke lige... Camilla turde ikke blive journalist, fordi hun ikke havde lyst til at ringe til en masse mennesker. Da jeg var i erhvervspraktik i 8. klasse, der var jeg faktisk i erhvervspraktik som journalist. Og hver gang jeg skulle ringe til nogen, så tog jeg min telefon og min notepapir og min kuglepen, og så satte jeg mig ud i elevatoren. Der var ikke ret mange, der brugte den elevator. Og så sad jeg der i elevatoren og kørte op og ned og op og ned, og når der kom nogen ind, så sagde jeg ingenting, eller så ventede jeg med at trykke ring op. Og så snart den var tom, så trykkede jeg ring op, og så håbede jeg, at der ikke kom nogen ind, og så sad jeg der og kørte op og ned og tog noter og talte i telefon, så ikke der var nogen, der lyttede med. Og det er jo helt åndssvagt, når jeg ser tilbage, men det var det eneste måde, jeg kunne få det til at virke på. Og jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at sidde der foran redaktøren og skulle tale i telefon, og jeg ved bare, at jeg bliver nervøs, og at det bliver ikke med det overskud, jeg har lyst til. Så vil jeg hellere gemme mig i elevatoren. Men det der med at have det skidt med at tale i telefon er faktisk en udfordring for mange introverte. Jeg har det selv som Camilla her, eller har haft det sådan. Jeg har gået og taget mig sammen til at ringe til nogen mange gange, gået og kigget på telefonen og måske udskudt opkaldet, lige indtil det ikke kunne udskydes længere. Jeg er blevet lidt bedre til det med årene, men nu sørger jeg lige for at have skrevet en mail eller en sms først om mit forehavende og om, at jeg ringer. Det lyder sikkert helt pjattet i nogens ører, men hvis de mennesker, jeg skal have fat i, og det gælder både på mit arbejde og privat, hvis de er adviseret om, hvad jeg ved dem, så kan vi gå direkte til sagen, uden den der indledende famlen sig frem med, hvem er du og hvorfor ringer du til mig. Med en forudgående sms eller mail, så ved de jo i den anden ende, hvad vi skal snakke om, og så er jeg meget mere rolig indeni og kan føle mig ovenpå i samtalen. Men jeg har det altså stadig sådan, at hvis en sms eller en mail kan klare opgaven, så nøjes jeg hellere end gerne med det. Møder. Der findes vel dårligt en arbejdsplads, hvor medarbejderne ikke mindst en gang om ugen er kaldt til et møde. Om det hedder et salgsmøde, udviklingsmøde eller personalemøde eller noget helt fjerde, det er underordnet. For møder er bare ikke de introvertes kop te. Til møderne især, hvor det tit er der, man forhandler idéer, hvilken retning skal vi med vores virksomhed, eller hvem tager hvilke opgaver. Der oplever de jo tit, at de ekstroverte er hurtige ude til at sige, hey, jeg tænker det her, eller jeg vil gerne stå for det her. Og så fordi, at introverte tit har brug for tid til at tænke sig om, før de taler, så kan de opleve, at nu er mødet slut, alle er egentlig klar til at pakke sammen. Og der var ikke det rigtige tidspunkt til at få det her sagt, det jeg gerne ville. Fordi der var hele tiden en i den ene ende, der kommunikerede højt om noget, og så fik den anden en idé, og så lavede de sådan popcorn ud af deres idéer. Hvornår? Og så fordi introverte kan ikke så godt lide at afbryde ofte. Så får de ikke ligesom fundet det der lille hul, hvor at de kan få sagt, jeg mener det her. Så der er noget i det der med ikke at ville afbryde, og gerne vil finde det helt rigtige øjeblik at sige tingene. Det kan være en udfordring, at man skal føle sig klar og parat til at tale. Og når man har de her udfordringer på en arbejdsplads, og der måske, kan vi sige, ikke bliver taget hensyn til, at der er nogen, der er indrettet på en anden måde, hvad sker der så med en som introvert på sådan en arbejdsplads? Der sker jo typisk det, at man går hjem fra mødet, og for det første slår sig selv i hovedet med, hvorfor kan jeg da ikke bare få det sagt? Jeg tror, de bider sig lidt i tungen ofte over, igen, øjeblikket er forpasset, eller øjeblikket kom ikke, og de brænder inde med det. Så kommer man måske også til at vende lidt ud af de andre, det er bare sådan nogle snakkehoveder. De snakker kun, de handler ikke så meget, de vil kun høre sig selv. Vi har også masser af møder på mit arbejde. Brainstorming, idémøder, hvor man helst skal byde ind med noget, idéer, tanker og undren over et eller andet. Det er jeg ikke så god til. Jeg vil gerne lige have haft lejlighed til at overveje, hvad jeg skal sige først. Og selv når jeg har haft den mulighed, kan jeg sidde og synes, at det rigtige tidspunkt til at sige det aldrig kommer. Og så ender det med, at jeg slet ikke får sagt noget. Kan du huske, hvordan Signe formulerede det? Det er sådan, hvis jeg tænker på et eller andet, og så de andre siger et svar, og så er det sådan helt forkert. Det er nogle gange lidt irriterende. Fordi hvis man sådan siger det forkert, så kan de godt grine eller noget. Ja, det er jo et 12-årigt barns formulering,
Men det er lidt i samme boldgade, det er ræsonnement, som løber gennem mit hoved. Eller ræsonnement kan man ikke kalde det. I hvert fald ikke sådan i logisk forstand, men det er nok det, der kommer tættest på den følelse, som jeg også sidder med inden i mig selv. Men hvad skal chefen så gøre, hvis han eller hun vil have de guldkorn, som de introverte sidder og putter med for sig selv og aldrig kommer ud med? De fleste introverte kan ofte godt lide, at man tager sådan lidt mere personlige samtaler sådan under 4 øjne. Så man skal lade være med at gå ind og spørge, hvad synes du om det her emne i et stort kontorfællesskab? Så skal man vide, at så er det bedre at sige, jamen, har du lyst til lige at snakke om det her emne? Jeg vil gerne høre dine idéer omkring det. Kan vi lige tage den på kontoret? Selvfølgelig ikke gøre det til noget farligt, nu skal den på kontoret, men bare vide, at den er respekten for, at nogen kan godt lide at tale i meget mindre grupper, end ude i et stort kontorfællesskab. Og så få sagt også som chef, at det her med, kom med dine idéer også efter mødet. De skal også vide, at selvom introverten måske siger, jeg har ikke lyst, jeg vil helst ikke præsentere den her viden, så har jeg set rigtig mange eksempler på, at en rigtig god chef siger ikke, så lad du bare være, men forsøger at sige, jeg vil rigtig gerne have dig til at sige lidt om det her, fordi vi øver os jo hele tiden. Hvis vi bare siger, det kan jeg ikke, fordi jeg er introvert, så går vi bare glip af rigtig meget, og andre går glip af den viden, man sidder med. Det handler meget om den kommunikation, der er mellem de introverte og de ekstroverte på en arbejdsplads. Det er også noget af det, som rekrutteringskonsulent Dorte Mathisen observerer på, inden hun hjælper en virksomhed med at finde den rette medarbejder. Et team i en virksomhed skal jo bestå af nogle forskellige personligheder for at få det til at fungere. Og det er også typisk her, at den introverte afdeling går lidt i klins med den ekstroverte afdeling. Og nu bruger jeg nogle eksempler, som er meget nemme. Det kunne typisk være sælgeren, og det kunne være bogholderen. For sælgeren er altid træt af at måske at komme ind med hans dynamik og hans adfærd ind i bogholderiet, hvor de bliver helt forskrækket over, at der er så meget støj. Det bryder de sig ikke om. Og omvendt så bliver de måske bange for at skulle og konsultere sælgeren i forbindelse med nogle ting, fordi de er så hurtigt på aftrækkerne, de føler, at de bliver bare overhørt. Her fortæller psykolog og psykoterapeut Lise August netop om at få 2 vidt forskellige personlighedstyper til at kunne tale sammen, så de begge får noget ud af det. Det man kan sige, det var, hvis den ekstroverte skulle komme den introverte i møde, så kunne det være noget med at være lidt mindre konkurrerende, tale lidt mere lavmælt, ikke tale så meget hele tiden, men give mere plads til stilhed og til lytten. Det kunne være noget med, at man inddrager nogle flere nuancer i de synspunkter, man giver udtryk for. Og det er i virkeligheden noget med at dæmpe lidt ned på sig selv. Og det vil jo kræve en eller anden form for viljestyrke og selvkontrol af den udadvendte og udvise en adfærd, der er anderledes end normalt. Og det samme gælder jo også for den introverte. Så når man skal prøve at tale hinandens sprog, så er det også noget af det, der kan frustrere os nogle gange. Det er jo så, vi tænker, jamen skulle det her virkelig være nødvendigt? Kunne jeg ikke bare slappe af og gøre sådan, som jeg altid plejer? Så det man også skal gøre, det er at have en anden accept af, jamen nogle gange er det faktisk ok, at jeg tøjler mig selv lidt og gør noget andet, end jeg plejer. Når Dorte Mathisen hjælper virksomheder med at finde den rette medarbejder, så bruger hun rigtig meget krudt på at finde ud af, hvilken type ansat, der vil passe til stillingen og til virksomheden. Ikke bare kompetencemæssigt, men også værdi- og personlighedsmæssigt. For hvis et indadvendt menneske kommer til at sidde i et job, hvor der eksempelvis kræves en udadvendt type, eller omvendt, ja, så bliver det et dårligt match, som ingen af parterne er tjent med. Jeg synes, det kan få store konsekvenser, fordi det handler om ikke at få succes i sit arbejde. Og hvis ikke man har succes i sit arbejde, så kan man blive ked af det. Og så kommer der nogle følelser op i det. Og det kan være årsag til noget stress, det kan være årsag til at være ked af det. Og det kan have langsigtede konsekvenser. I hvert fald, når vi taler om personen selv, ikke? Og det er jo heller ikke sjovt at komme på arbejde og få at have ondt i maven over, at man ikke passer ind i det job eller i den virksomhed, hvor man er ansat. Og omvendt for virksomheden er det jo heller ikke rart, at man ved, at der er en medarbejder, man har ansat, som ikke passer ind i virksomheden. Og det er jo typisk de eksempler, jeg også ser, når jeg bliver kontaktet af nogle virksomheder, som ikke har været igennem, som ikke bruger bureau, men ansætter selv.
Og det er jo, at så kigger man dem i øjnene og giver dem et håndslag og siger, det skal vi nok finde ud af. Og det går også fint de første par måneder, men så kan man ikke skjule det længere, for man skal ikke ændre sig. Jeg synes ikke, man skal ændre sig som person. Man kan tilpasse sig, men man behøver ikke at ændre sig. Det tror jeg heller ikke, man får succes af. Jeg havde sådan en drøm om at gå undervisningsvejen, men jeg havde fundet ud af, at det skulle være med voksne, og så kom der den her mulighed med voksne udlænding, fordi der var behov for en masse dansklærer i en periode. Så kom jeg ind den vej. Martin havde sit job som dansklærer for udlændinge gennem nogle år. Men som jeg allerede har været inde på, så passede jobbet ikke til hans indadvendthed. Hans batteri blev alt for hurtigt afladt i det daglige arbejde. Jamen altså, selvom jeg som sagt havde men cirka 50% undervisningstid, som svarer til cirka en 15 timers undervisning, nogle gange 20, og så havde jeg en masse administrative opgaver, så blev jeg alligevel drænet meget. Jeg blev slidt, udbrændt af alt det her sociale, fordi det var fra, når jeg kom om morgenen til, når jeg gik, så var det meget, meget socialt. Der var ikke plads til, at man kunne sidde alene og lave et eller andet. Og mange af de kursister, der er på sprogskolerne efterhånden, de er meget ressourcesvage, som har behov for meget hjælp. Så det duer heller ikke, at man bare giver dem en masse skriftlige opgaver. De skal have en masse hjælp, både og socialt, og det... Ja, jeg blev drænet, og jeg kæmpede meget med, jeg havde meget lav energi, og når jeg kom hjem, så var jeg træt og skulle bruge hele min fritid på at lade op, og det blev værre og værre, selvom jeg kæmpede med at lave yoga og meditere og sådan. Det hjalp at spise sundt og sådan nogle ting, men det gik bare langsomt ned ad bakke. Altså til sidst så måtte jeg melde mig syg med stress og blev så også deprimeret og sådan ved at vende det nu og finde nogle job. Lige nu har jeg et sproglærerjob som freelancer. Jeg har cirka deltid, men jeg har fundet ud af, at det duer ikke for mig, så der er ikke nogen fremtid. Det er sådan mere for at få økonomien til at hænge sammen med, at jeg har det job. Forud for et job går i mange tilfælde en uddannelse, og for Martin var uddannelsestiden, hvor han læste på universitetet, en god periode i hans liv. Han kunne fordybe sig, som han godt kan lide, og så betød det mindre, hvordan det sociale i studiemiljøet fungerede. Omvendt er det for Camilla. For hende er det vigtigt, at det sociale fungerer, for at hun orker at møde op på sin uddannelse hver dag. Og faktisk frygtede hun i en overgang, at hun slet ikke ville få en uddannelse af den grund. Allerede da jeg droppede ud af gymnasiet, var jeg faktisk klar til at få fuldtidsjob i Brugsen, hvor jeg arbejdede. Fordi jeg kunne slet ikke, jeg fik decideret ondt i maven. Bare af at nærme mig det gymnasie der. Der gik flere år, før jeg skulle ind i det område der. Det var virkelig, det var virkelig frygteligt faktisk. Og da jeg så skulle starte på HF, der overvejede jeg virkelig at ringe og sige, at jeg kommer ikke alligevel. Fordi jeg var bare så bange for, at det skulle gentage sig, og jeg skulle sidde og spise frokost på toilettet og føle mig forkert igen. Altså det var, der var jeg virkelig bange for, at det skulle ikke kunne lade sig gøre. Men der fandt jeg også nogle rigtig gode veninder, lige fra day one. Og det var simpelthen det afgørende, at jeg gjorde det. I alt er Camilla droppet ud af uddannelser 3 gange, fordi hun ikke følte et godt match med sin indadvendthed og det sociale liv, som det forventes, at man kan være med i. Men det er ikke nødvendigvis særlig let for studerende med indadvendt personlighed. Så det er jeg glad for. Det var godt. Super fint. Og jeg er noget så spændt på, hvad du har at sige. Ja, det kan jeg godt forstå. Allerførst, så vil jeg lige... Efter en studietid venter et job, forhåbentlig, og også det rigtige job i forhold til interesser, men også personlighed. Så nu skal jeg have resultatet af min personlighedsudviklings- og værditest, som seniorkonsulent Dorte Mathisen fra rekrutteringsbureauet Bardenok og Clark havde overtalt mig til at tage. Normalt foregår sådan en seance face-to-face, men på grund af praktiske omstændigheder fik jeg tilbagemeldingen på testen på telefon. Og bare rolig, du får kun en lille bitte bid af den 1,5 time lange snak her. Der har du fortalt mig, at du bryder dig ikke om, kan man sige, festligheder og selskabeligheder og undgår gerne steder, hvor folk samler sig. Du vil meget gerne foretrække det kendte.
trækker dig egentlig. Så bryder sig ikke så meget om at blive lagt mærke til. Men er til gengæld meget saglig og meget seriøs. Så når du skal være selskabelig, når du skal være ekstrovert, så er der et mål bagved, som du skal opnå. Altså, du kan jo være heldig, at du har et arbejde, som du har i dag, hvor du er blandt så mange personer, og hvor du er så skarp, som du er. Der er jo også mange ting, som tilkendegiver, at du er meget direkte. For så er det jo ikke sikkert, at du havde siddet i et arbejde og været blandt mange mennesker i dag. Så ville du måske have været den bogholder, som vi talte om allerførst. Fordi så havde du været en tilbagetrukken person, som havde nyt at være dig selv. Så det har udviklet mig, det at jeg sidder i det job, jeg er i dag? Det tror jeg bestemt. Så det handler jo også om, at man kan jo godt ændre nogle ting. Ikke? Jo. Altså, man kan jo flytte sig en lille smule. Jeg tror ikke, man kan flytte sig helt fra venstre til højre. Nej. Men man kan flytte sig lidt mere ved at være bevidst om sin adfærd. Ikke? Jo. Jamen, jeg kan jo kun være enig med alt, hvad der står. Men fantastisk. Ja. Så siger vi tjek til det. Med andre ord, lad være med at låse dig fast på, at du er introvert, så du tror, at der er en masse job, du ikke kan bestride. Vær mere opmærksom på dine styrker som indadvendt. Grundig, analyserende, lyttende blandt andet. Og mærk efter, at du er i balance med dig selv og kommer ud med de budskaber, du gerne vil, så du ikke brænder inde og dermed også brænder sammen. I næste afsnit samler jeg lidt op på det hele. For hvad skal man stille op med sin indadvendthed? Hvad skal du stille op? Skal du arbejde med din introversion, eller skal du slutte fred med den? Kunne det være, at jeg kunne udholde ubehaget, træne mig selv 8-10 gange, og så resten af livet nyde, at jeg mestrer nogle nye færdigheder? Så tænk på det som både noget, du skal slutte fred med på det dybe niveau, og noget, du skal udfordre, når det gælder nogle konkrete situationer. Det taler psykolog og psykoterapeut Lise August meget mere om i næste afsnit af podcasten. Og det er ikke nogen hemmelighed, at det har været en giga udfordring for mig at lave denne her podcast. Netop fordi jeg er introvert, og med podcasten har sat mig selv i centrum. Det er et paradoks i sig selv. Derfor hjalp coach Ditte Ernst mig på vej, da jeg ikke turde nærme mig udgivelsesdatoen. Hvordan vil du sådan den dag, hvor du lancerer den? Hvad vil du gøre den dag, tænker du? Ja, umiddelbart, så mine tanker lige nu, det er at stikke hovedet i busken og løbe væk fra alt. Fordi altså, det er jo en del af det med at udstille sig selv i den her podcast, ikke? At fortælle om nogle ting og nogle tanker og nogle følelser, som andre ikke har været bekendt med før. Og det er jo det, der for mig er vildt angstprovokerende, fordi lige pludselig så udstiller jeg noget, som jeg ikke har delt med andre før. Du kommer med til coaching-sessionen hos Ditte, hvor jeg arbejder med at vende min kvalme over selv at være i centrum og frygten for at blotte mig til noget positivt. Og helt generelt kan du høre, hvilken betydning det har haft for mig at stikke fingeren i navlen og mærke efter. Og det kan forhåbentlig alt sammen være din inspiration til at lære dig selv bedre at kende og slutte fred med din indadvendte personlighed, og på den måde komme mere i balance i dit eget liv. Og det lød næsten lidt småreligiøst. Det er det ikke. Det handler om at turde se sig selv, sin egen personlighed og sit eget liv i øjnene. Vi høres ved i næste afsnit, 5. og sidste afsnit, og det ligger allerede nu klar til dig. Du kan også kigge forbi min hjemmeside, hvor jeg har lagt et link ud til en personlighedstest. Så kan du teste dig selv og få øjnene op for styrker og udfordringer. Hjemmesiden finder du på www.ostertag.dk.